sightseeing med at køre tur ud mod havneområdet. Vejen derude, den er fra lufthavnen og til havnen cirka 14 km lang, og det var i mange år det længste asfalterede vej på hele Grønland. Det er jo sådan her på Grønland, at der ikke to byer, der er forbundet med hinanden med vej. Skal man fra et sted til et andet, jamen så er der en mulighed for fly eller helikopter. Jeg er veldig glatt her, Morten. Ja, jeg er veldig glatt. Der har vi hundegården helt derude. Det var det tætteste, vi kunne komme på de små muskelsokser. Jeg orker ikke å henge på. Han løper jo over som gasell. Ja, den har heller ikke den skole. Han kan få sår under her på... Ja. Men de skal passe på stillet, Alex. Ja. At du ikke får forfrysninger af pladset. Ja, jeg når jeg rører ved det. Så vil baggrunden blive en lille smule sløret. Hvorimod hvis man vælger en blende 16 eller 22, så vil både stenen og baggrunden blive helt skarp. Kunne du også tænke dig på kakao? Er der kakao-tid? Ja. Er det godt? Ja, det er slut. Så prøver jeg kun lige ved kanten herude, så det vil sige, der har vi både tegning i fjerene, de lyse og de mørke fjer. Så jeres histogram, og det kan I godt se, hvis I står derude midt om natten, så vil det jo være nemmere at se de mørke ting, fordi det er helt sort. Hvorimod, at hvis man står derude, og solen står lige ind på kameraet og blænder ind i øjnene, så kan man ikke rigtig se, om det er for lyst eller for mørkt. Men der glemmer man bare sit billede, og så kigger man på histogrammet og siger, er det helt op, eller er det helt nede? Så længe det ligger imellem de to her, som det her det gør, så kan man altid redde det i RAW-konverteringen. Ja, men så får det Ej, hvor fuld den lakker.
Her arbejder den. Ja, så skal den til at arbejde, når først den snor den kommer ind under slæden. Hej, hallo. Han klarer den! Oj, oj, oj. Nå, hvad står den så på i dag, kok? Vi mangler lige noget duft her. Æg og bacon. Æg og bacon. Ej, det ser godt ud. Hvad siger du? Har det klart for æg og bacon? Det var dejligt. Ja, vær så god. Tak. Vi skal ind og sove på indlandsisen i nat. Og vi skal sove i telte. Og der er et par ting, som måske er rart at vide, inden vi tager hjemmefra. Og den ene, det er, at der kommer til at være en bus derinde, som holder med god afstand til vores camp. Det vil sige, hvis man panikker i nat kl. 2:30, fordi man synes, det er koldt, så kan man gå op i bussen. Så vand, det er altid inde ved kroppen, i underlommer eller noget, som man kan holde varmt. Når vi så kommer vand, så for at holde varmen lidt, så kan I fylde på en flaske eller to, og så sætte det ind i underlommerne igen. Muskelsoksen her på vestkysten er jo ikke noget normalt dyr. Det er importeret i 1962 og i 1965. Importerede man 27 kalve. Først til Zoologisk Have i København, for at være sikker på, at de ikke havde nogen sygdom af nogen art. Og da man fandt ud af, at de var raske alle sammen, ja, så blev de jo så sejlet til Davnslusvak, til en lille bugt, der ligger lidt ud af fjorden, som i dag bliver kaldt Moskusbugten.
Ja, gummigeden den har svært ved at komme op. Derop til, og så sætter han skovlen ned, og så trækker han den tilbage en gang til. Ja. Det er jo så lækkert. Og så sætter han skovlen ned, og så skraber han. De er pissedygtige. Han har i hvert fald været efter, hvad du sagde, Morten. Jeg tror godt, han kunne måske i forvejen. Han var ikke lige klar over det, han skulle i gang. Så kommer han op den her gang. Jeg tror lige, det går. Han er altså faktisk lige et stykke nu. Der er lidt en gang til. Så er vi fremme. Is. Så ligger vores camp hernede. Vi skal sove i telt i nat. Hele striven. Folk er på vej derned. Så det er ens tur til at tømme toilettet, så tømmer man det uden at brokke sig. Og det er det samme med, hvis man brokker sig over maden, så overtager man automatisk køkkenet. Og sådan hele vejen igennem. Så er der en anden ting, der også er meget vigtig. Det er, at får man udleveret stegejsen, det betyder sådan nogle pigge som dem, der ligger derovre, som man monterer under sine støvler, så går man ikke ind i et telt med dem. Man sætter ikke engang bare en fod indenfor. Den første, der sætter foden inden for teltet med stegejsen på, køber teltet med det samme. Så skal vi have noget is til whiskyen. Det er imponerende vildt. Det gør mig umage med, eller?